Har du nogensinde tænkt på, hvad høns laver, når ingen kigger? Operation Skjulested! Ingen høns stikker af fra Tweedy's farm! Vi må se at komme. Jeg ved godt, at vores sidste flugtforsøg var lidt af en fiasko. De her høns går og ruer på flugtplaner. Planen er? Vi flygter af hegn. Det kunne vi prøve. Og nu har de muligvis fundet deres eneste håb. Tusind tak, mine damer og herrer. I har været et vidunderligt publikum. Mit navn er Rocky. Og hvad bringer dem så til England? Ja, alle de dejlige engelske høns, selvfølgelig. For hvor blev jeg her? Hej, hvor går det, skat? Overbetalte, overfrigjorte, over det hele! Hvor skal jeg så sove henne? Hos mig. Hvad er det? Det er en tærtemaskine. Høns ryger ind, og tærter kommer ud. Hvad for en slags tærter? Vi skal alle sammen flyve over det hegn, og Mr. Rhodes vil vise os, hvordan. Sagde du flyve? Jeg vil ikke være en tærte. Jeg vil ikke lide sovs. Rocky! Jeg kommer! Fra de Oscar-belønnede skabere af Wallace & Gromit. Jeg er der, inden du kan nå at sige grøntsagsblanding. At ture drømme Der findes et bedre sted derude. og være parat til at flyve. I det højst sandsynlige tilfælde af en ulykke, røg hovedet ned mellem knæene og kan trompetten farveler. Flugten fra hønsegården. Nu må vi ikke gå i panik. Vi må ikke gå i panik.